Anders, det bliver til en uafgjort i dag. Hvad tænker du om kampen? Jamen, jeg tænker, at jeg er stolt af drengene. Jeg synes, at vi virker lidt ned over kampen mod Thisted, men jeg synes, vi samler handsken flot op i dag. Jeg synes, vi spiller en rigtig, rigtig, rigtig god omgang fodbold, og synes, det er os, der er bedst på bolden. Det er svært at gøre ret meget ved deres fysik, men vi får skabt de chancer, der skal til at vinde kampen, og så er det ærgerligt, at de får foræret den standardsituation, som de så får scoret på. Det kan vi kun ære os over. Vi kan glæde os over vores spil, og jeg synes, vi kan glæde os over, at vi stadigvæk får skabt de chancer mod et svært hold. Det virker ellers ikke til, at I kommer så godt ud til anden halvleg. Hvad tænker du om det? Jamen, jeg synes egentlig, det, de gør det svært. De vil jo også gerne fremad. Der er jo to hold, der skal til at danse. Men jeg synes, at vi mangler måske en lille smule mere bevægelighed i vores spil i anden halvleg. Det er klart, når man bliver trykket lidt, og man fysisk skal tage rigtig mange dueller, og man skal løbe rigtig meget, jamen så nogle gange så kommer man til at slippe lidt i forhold til at bevæge os i vores boldbesiddelse. Det kommer vi lidt til i anden halvleg, kommer til at gå lidt for meget i rum, men når det så er sagt, så synes jeg jo stadigvæk, at vi kræver de chancer. Man kan sige, at udover den, vi scorer på, så har vi to rigtig fine chancer, hvor de måske har en enkelt. Ikke? Så jeg synes, at hvis det her det var topholdet i anden divisions oprykningsspil, så har vi jo igen bevist over for os selv, at vi sagtens skal være med i det her selskab. Og i forhold til de sidste to nederlag, hvad føler du så, I gør bedre i dag? Jamen, det er et specielt spil med bolden. Ikke? Altså, jeg synes stadigvæk, vi holder modstanderne godt for chancer, men spillet med bolden, synes jeg, er sat rigtig fint op i dag. Jeg synes, vi får vendt spillet rigtig godt, og vi får spillet inden centralt. Jeg synes, det var noget af det, vi har manglet i både Brøndshøj-kampen og også i den seneste kamp mod Thisted. Så det kan drengene godt være stolte af. Jeg synes, vi ligger på hele tiden. Og med to nederlag, så kommer for i dag point. Hvor vigtigt er det for jeres selvtillid? Ja, men det er, tænker vi ikke så meget på, om det sådan skal være selvtillid. Altså, vi tænker selvfølgelig på at få point på kontoen. I dag skulle vi have haft tre, det synes jeg, vi havde fortjent. Men når det så er sagt, så er et jo det næstbedste. Og man kan sige, at efter to nederlag, så synes jeg, det var i hvert fald vigtigt, at vi fik sat point på kontoen. Og så må vi se frem, og har vi to rigtig, rigtig svære kampe i posten her. Og i forhold til topstriden, hvor fortrøstningsfuld er du så med et point i dag? Jamen, jeg er så fortrøstningsfuld i forhold til, at vi får sat point. Altså, det har været noget skidt, hvis vi havde mistet det til sidst alligevel. Men det gør vi ikke. Og det viser også, at vi er kommet et skridt videre. Der er rigtig mange dygtige hold i toppen, og vi skal tage en kamp ad gangen. Og den næste kamp, det er B93, så det bliver en helt anden størrelse. Altså, dem her spiller meget duelbold, der bliver meget fysisk, hvor vi skal over og møde nogle fantastisk tekniske fodboldspillere. Drengene har jo prøvet at møde B93 på udværen før sidste år, og de ved også, hvad der er venterne derovre, at vi skal være knivskarpe og på tæerne. Og det bliver noget helt andet fodbold, vi kommer til at møde. Martin, I får uafgjort i dag. Er du tilfreds med resultatet? Nej, bestemt ikke. Jeg synes egentlig, vi har mulighed for at afgøre kampen, før de scorer til 1-1. Og så har jeg selv en kæmpe mulighed til sidst, som jeg skal sparke ind. Og så burde vi stjæle 3 point, og så er det egentlig det. Kan du prøve at tage os igennem situationen, du har til sidst? Ja, jeg får, eller deres forsvar mistimer en bold, som jeg egentlig løber i dybden på. Så kommer der forsvarsspillere, som jeg egentlig trækker bolden forbi, og så sparker jeg lige på målmanden, hvor jeg egentlig bare skal lægge den flat ned ved stolpen. Udefra set, der virker det ikke, som om I kommer lige så godt ud til anden halvleg. Hvad tænker du om det? Det vil jeg egentlig give dig meget ret i. Vi kommer ikke frem på banen, vi står tilbage, vi får ikke helt vundet vores dueller, som vi gør i første halvleg, og overlader lidt intuitivt til dem. Brabrand er som sagt topholdet her. Hvad føler du, at det efterlader jer som i topkampen? Altså hvis det er topholdet, så synes jeg godt, vi selv kan se os i toppen i resten af sæsonen. Hvis vi leverer indsats som i dag, i hvert fald på ren vilje, så håber jeg også, at vi putter chancerne ind, og så er jeg sikker på, at vi også er at finde i hvert fald top 5. Og du er igen en af lyspunkterne på Koldings hold. Hvordan føler du dig rette på holdet? Jamen, jeg føler mig rigtig godt til rette. Jeg har været her i 8 år efterhånden og spillet seniorfodbold. Og altså, ja, det irriterer mig bare lige nu, at jeg glæder den ind til sidst.